Så må vi trække den lidt. Ikke sådan her. Nej, se det. Og det derovre. Nej. Hvad er det? Hvem er det? And the nose is out the brilliant. Nej. Må vi se? Prøv at se mig. Se, nej. Jeg kigger lige. Kom, Basse. Er der nogle søde børn her? Er der nogle søde børn her? Ja. Og hvad hedder du, min ven? Hvad hedder du? Hedder du Clemens? Jamen, så må vi lige se her. Der var... Jeg har jo travlt i dag. Skal jeg lige se her en gang. Clemens. Carsten. Nej, hvor er den henne? Jo, der var den. Clemens. Du har været en sød dreng. Ja. Ej. Ej, tænk mig alle de andre børn her. Ej. Jeg elsker mig en brættebil. Og hvad har vi til Lego? Har du ikke noget til Lego? Og sådan en... Fjernbetjening. Så den kan køre selv. Og Cornelius. Han stod op på siden. Hvad siger du? Du skal lige have ønskesedlen her. Ja, det vil jeg. Jeg må videre til det. God jul! God jul! Hej. Hej. Ej.